Hej, velkommen til min kanal og den her video. I dag vil jeg vise et tip til at kunne skrive beskeder meget hurtigere. Som for eksempel sådan her. Jeg har kun lige skrevet de her OILASH, og så kommer hele den her sætning frem. Eller en kage. En smiley. Ja. Og nu vil jeg så vise hvordan. Alt hvad man gør er at gå ind i indstillinger. Generelt. Og så bladrer man ned eller ruller ned til tastatur. Og så ekstra tekst. Og så kan man oprette ved at trykke her på her plus. Og så udtryk, det er hvad der skal stå. For eksempel, hvordan går det? Og så kan man skrive hernede, hvad den korte version skal være. Altså det, man bare skal trykke, som for eksempel HGD. Ja, nu foreslår den det faktisk. Men lad os sige H, bare arkiver. Nå ja. Lad os sige H, spørgsmålstegn, arkiver. Og så gør man der, så kan man se den her H, spørgsmålstegn. Og så herover, hvordan går det. Så går vi ind i noter igen. Og så H, spørgsmålstegn. Så kommer den der, hvordan går det. Og så nemt er det. Tak fordi I så med, og vi ses en anden gang. Ikke helt færdig. Her er en lille ekstra ting. Men når man vil slet, så tager man bare og vipper den til højre, eller hvad det hedder. Og så trykker slet. Sådan der. Og så er den slettet. Og igen, tak fordi I så med. Ses en anden gang. Eller en anden video. Eller hvad man nu siger. Hej.